Jeg er altså draget en tur ned i Paradis på Tonbogade, og det er der en god grund til, at vi skal sætte lidt fokus på de skønne is, som man kan købe hernede i forretningen. Og mens jeg står og snakker her, så kan man i baggrunden se billeder fra formiddagens produktion af jordbærsorbet. Og pigen, som har stået for det, det er Emilie Lund, som er fuldtidsansat hernede. Og Emilie, mens billederne kører, kan du så lige prøve at fortælle lidt omkring, hvad det er, du laver her med jordbærsorbet? Jo, jamen jordbærsorbeten, den er jo lavet på vand. Det er alle vores sorbetis. Vi bruger friske frugter, så jeg vejer de friske jordbær af og putter vand i blandingen og blender den og putter den ind i maskinen. Så når isen den er på frosten, så kører jeg den ud. Så den er forholdsvis simpel at lave. Nu skal jeg lige høre dig, fordi at butikken den åbner kl. 10, men jeg har hørt rygter om, at I møder enormt tidligt hernede for at gøre isen klar. Er det rigtigt? Jo. I dag er jeg med kl. 5 hernede. Så vi plejer at sige 4 is i timen, så det tager lidt tid at lave. Hvor meget is skal der laves, før at butikken er åben? Vi vil gerne lave alle 18 is, så der, ja. Så der er et udbud på 18 forskellige slags is? Yes. Ja. Nu fortalte du lidt omkring den her jordbærsorbet, som måske er lidt simpel at lave. Nu kan vi lige prøve at kigge ned i køleskranken. Er der så nogle af de andre is, som måske er lidt mere besværlige at komme igennem? Ja, så vi har vores skildpaddeis, som er hernede. Når den kommer ud af maskinen, så tager vi lidt ud af gangen. Og så blander vi chokoladen i og karamel. Så den kan man ikke bare køre ud. Der skal blandes lidt i. Den kræver lidt mere arbejde. Ja. Emilie, du har fortalt mig, at du har været hernede i 3 år nu. Jeg skal lige høre, når du møder på arbejde, spiser du så stadigvæk is? Det gør jeg. Meget is? Ja, det kører vi med. Hvad er din favorit? Det er hembærsorbeten og så lakridsen. Ja, det var altså Emilie Lund, en af de fuldtidsansatte her i Paradis Tonbogade, som vi fik en snak med omkring selve isproduktionen. Og manden, som står bag forretningen, det er Jan Abrahamsen. Og Jan, jeg skal lige høre dig til at starte med, butikken her i Horsens har eksisteret siden 2006. Mm. Det er 7 år siden, og du har netop sidste år åbnet en ny butik i Julesminde. Ja. Hvorfor Paradis? Det var en tanke, som byggede sig op i mit hoved for mange år siden, fordi jeg kender ham, som startede kæden i København med nogle af vores gode venner. Og derigennem fortalte han jo selvfølgelig vidt og bredt om, hvad Paradis er for noget, og det blev egentlig lidt hug på konceptet. I og med, at det er meget rent produkt, og det er gode råvarer, det er friske frugter, det er lav fedtprocent osv. Og de åbnede tilbage i 2002, tror jeg det var, på Sankt Hans Torv i København og fik bragende succes. Åbent så efterfølgende år på Frederiksberg, og det var egentlig det samme, der gentog sig der. Så blev de så enige om, at de vil videre og lave det ud som franchise, og fandt den her gode lokation, og fik indrettet det til god isbutik, synes jeg. Og så var det egentlig bare at komme derud af. Så drev jeg det egentlig med en bestyrer de første 4 år, hvor jeg havde mit daværende arbejde på Stico Graphic. Men for 3 år siden valgte jeg så at sige, at nu skal det være min fuldtidsbeskæftigelse. Så jeg har været herinde 3 år og levet af isbutikken. Og har så altid haft det godt også i Utsminde-butikken dernede åbent lige så sidste år. Og det har været sjovt og lærerigt og udfordrende på mange områder. Så det er spændende. Det er også det er en anden hverdag, når man har 2 butikker, der er lige pludselig mange flere bolde i luften, men har rigtig godt personale hernede, og jeg synes egentlig, at vi har klaret opgaven fint. Hvad er styrken bag Paradis? Jamen det er, styrken er, at isen er frisk lavet hver dag. Det er det bestemt, og så selvfølgelig råvarerne, vi bruger. Altså, vi har jo en helt anden strategi end nogle af de andre konkurrenter på markedet. Vi vil jo gerne holde fedtprocenten så lav som overhovedet muligt, og vi vil gerne kun bruge friske frugter. Så vi har en aftale for eksempel med en lokal frugt- og grønthandler, som kommer og leverer frisk frugt til os hver eneste dag. Så vi putter isen. Vi har aftaler med mejerier, som leverer frisk mælk og frisk lavet baser til os. Og det gør bare, at produktet bliver helt andet, end hvis man vælger en is, som man tager ned fra Føtex ned i frostdisken der. Den er meget mere cremet og lækker. Isen kan heller ikke holde sig så lang tid, som hvis man kommer alle mulige forskellige tilsætningsstoffer i. Så det er sådan et meget rent produkt,
Og det var egentlig det, som, som tiltalte mig i sin tid også. I dag der kan man vælge mellem 18 forskellige slags is, som I har i kølemontren her. Hvor mange forskellige slags is producerer I egentlig? Jamen altså, vi har jo en opskriftbase på over 200 forskellige slags. Og så mange laver vi ikke, men vi prøver at variere sådan, man i hvert fald hver dag møder andre end de samme is. Altså, så vi i hvert fald hver dag har en 2, 3, 4, 5 nye forskellige slags is. Så det varierer meget, men det er selvfølgelig også meget med, hvordan noget vejret er, fordi på gode solrige dage er det meget sorbetisende, meget frugtisende, der går. Hvorimod på efterårsdage og regnfulde dage er det mere sabanare, brownies, mere tunge is, som sælger. Så der er selvfølgelig også det aspekt, man lige skal have i mente. Så går der måske også i Anna Abrahamsen lidt rundt en skjult vejrmeteorolog, fordi det kræver vel, at man holder ekstra øje med ja, vejret? Ja, det gør det. Vi tjekker vejret 5-6 gange om dagen, tror jeg. Altså, det er vores bedste parameter, når vi skal finde ud af, hvor meget is vi skal lave. Så det er det sidste, vi tjekker, inden vi går i gang med produktionen om morgenen. Så jo, jeg er up to date på, hvordan vejret er i Danmark i den sæson. Og hvis du selv kunne ønske vejrudsigten for i morgen, hvad er det bedste isvejr så? Jamen altså, hvis vi snakker Horsen, så er det vel 22 grader, en del sol, gerne sky, der kommer ind og driller en gang imellem, og ingen vind. Det er super isvejr. Hvis vi snakker Jylsminde, så kan vi jo næsten ikke få sol og varme nok. Altså, så er det 6-27 grader, og sol fra en skyfri himmel. Jeg skal lige høre noget andet, Jan, fordi at med 18 forskellige slags is og en masse ansatte hernede, unge mennesker, som hjælper dig med at drive butikken, der ved jeg, at det nærmest er et krav fra din side, at de skal smage på isen, inden de går i gang med at servicere kunderne. Plejer det at være noget problem? Nej, det er ikke det, vi slås allermest med. Det er det sgu ikke. Men det er rigtigt. Det er vigtigt, at vores ekspedienter de kender isen, at de kan svare på de spørgsmål, som kunderne stiller os. Hvad varianter der går sammen, og hvis folk kommer ind og spørger omkring dessert, og hvad kan man bruge til den slags kage, så er det vigtigt, at vores ekspedienter kan vejlede dem også, hvis folk spørger, hvad skal jeg komme i med milkshake for, at det smager godt, osv. Så det er en del af det. Det er en del af det, når man er på arbejde, så skal man gerne smage på en masse is, og kende smagen og kende udseende osv. Så ja, det er et lille personalegode. Nu nævnte du, at du havde 200 forskellige opskrifter, det var dog ikke alle sammen, I lavede. Hvis jeg nu gav dig bind for øjnene og gav dig en smagsprøve på en af de is, du har i kølemontren foran, altså, kunne du så fortælle mig, hvad det var for en slags? Ja, det vil jeg love dig. Okay. Det kan jeg. Jamen, du får lov til at slippe den her omgang. Jamen, jeg skal gerne udfordringen op. Det er jeg sikker på, det kan jeg. En helt anden ting, Jan. Det er jo ikke kun herinde i butikken, at man kan få en is serveret, en kugle is eller en is i vaffel. Man har også mulighed for at tage tingene med hjem. Mm. Ja, men det er faktisk et af de produkter, som er vokset allermest fra, da vi startede butikken. Det er vores take-home-produkter. Det er blevet rigtig populært at komme og hente isen i vores termokasse, som vi sælger rigtig mange af. Vi sælger rigtig meget af vores lovebox også, som er 6 forskellige varianter, man også kan tage med hjem og smage forskellige slags is. Så det er noget, som egentlig er vokset omsætningsmæssigt og stadigvæk gør det. Rigtig mange vælger også tage isen med hjem, både til dessert og bare til en hyggeaften fredag foran fjernsyn. Så det synes jeg, vi har fået rigtig, rigtig godt fat i. Nu har du butik her, Tonbogade i Horsens, også nyåbent butik 2012 i Jylsminde. Stopper det der, eller kunne man forestille sig, at Jan Abrahamsen åbner flere af de her butikker rundt omkring? Ja, det er da ikke utænkeligt, at vi åbner en butik mere. Der er bare mange overvejelser i det, fordi der er virkelig mange ting, der spiller ind. Selvfølgelig økonomien, men også at vi har set op til det. Vi vil egentlig hellere nøjes med 2, og så gør det rigtig godt, frem for at få 4, så gør det halvgodt. Men hvis vi finder en god idé og en god placering til en kommende butik, så er det da ikke utænkeligt. Vi snakkede om det nye, det kunne også være sjovt at prøve måske at tage til Skanderborg eller Hedensted eller nogle byer her omkring. Det kunne da godt tænkes, men... Men vi har også vores lille isbil, som vi tager ud omkring forskellige arrangementer, været på fængsel nogle gange, til Rock i Lund, andre events, hvor folk de leger vores isbil til fødselsdage og konfirmationer osv. Så den del er der også, og den skal også passes ind. Så der er mange bolde i luften hen over sæsonen, men hvem ved? Måske? Måske. Mm. Lige kort til slut. Nu er jeg gået rundt hen i en lille times tid og har filmet lidt og fået en snak både med dig, men også med Emilie, og har fået mulighed for at kigge på de her 18 forskellige is, som I har legnet op i dag. Mm. Jeg bliver nødt til lige at spørge dig. Har du et indtryk af, om folk de
hvad skal man sige, lader sig frist af, hvad øjnene de ser, eller lader de sig frist af, hvad deres smagsløg fortæller dem, at de skal have? Mm. Jamen, det tror jeg er en kombination. Vi gør os i hvert fald umage for, at vi præsenterer isen rigtigt. Altså sådan, at vi pynter vores is, vi sørger for, at kantinerne er rene og pæne. Det er også en del af oplevelsen at komme herind, det er det bestemt. Og så er det selvfølgelig meget med børn, at de vælger meget efter farve. Altså det er primært vores blåbær, vores jordbær og de is, der er noget knald på, de vælger. Men som udgangspunkt, så tror jeg da bestemt, det er smagen, men jeg tror ikke, man skal undervurdere, at synsindtryk også spiller ind. Det tror jeg, det gør. Jan, 7 år med den her butik. Hvad er din egen favoritis? Nu skal du ikke sige alle sammen. Nej, det skal jeg nok levere med. Jamen, jeg kan rigtig, rigtig godt lide vores hindbær-soupé. Hindbær-fersken egentlig, synes jeg er rigtig, rigtig frisk. Så er jeg også glad for at have sådan noget. Nu skal jeg ikke forstyrre dig mere, fordi jeg kan se, der er kunder i butikken, så du skal tilbage og betjene dem. Det gør jeg. Hej. Hej. Kan jeg hjælpe jer? Smager det godt? Från Sverige. Smager det godt? Ja, det her.